fulgte med, da de første julelys blev tændt i Aarhus. Og det var Salling, som stod bag initiativet. Hvor er det fantastisk at se så mange. Imponerende. Tusind tak for jeres helt store opbakning og jeres interesse. Og et meget stort og varmt velkommen til vores juleven i aften. I Salling, der elsker vi julen. Det har vi altid gjort. Det er en af de største højdepunkter på året, og det har det været siden Ferdinand Salling i 1906 etablerede Salling lige her bag ved os. Senere tog sønnen Herman Salling over, og han åbnede i 1964 Salling i Aalborg. For begge købmænd, der var julen noget helt særligt. Og det er fordi julen er sådan en højtid, hvor vi er sammen, hvor vi hygger os, og vi gør noget for hinanden, og vi overrasker. Vi har rigtig mange juletraditioner i Salling. I år har vi så valgt at bygge oven på vores traditioner ved at lave en helt ny julebelysning, som vi lige om lidt vil se blive tændt. Det har været et spændende projekt, som vi har arbejdet på i lang tid. Og hvad var mere nærliggende end at lave en kæmpe stor julegave og pakke hele huset ind som en julegave. Og så det har vi gjort. Og man kan sige, det er en gave til byen, det er en gave til jer. Lige om et øjeblik, så vil Karin Salling tænde for knappen og afsløre lyset. Og derefter så vil vores allesammens Mads Langer synge for os. Velkommen endnu en gang. Rigtig hjertelig velkommen alle sammen. Jeg har glædet mig rigtig meget til det her. Jeg vil ikke holde nogen tale, fordi Marianne har jo sagt det hele. Og jeg glæder mig virkelig til at vise jer den indpakning og det nye ansigt, Salling har fået. Vi skal lige have Mads med, fordi nu skal vi til at tænde ned til at kunne tænde. Hvis I nu alle sammen vil hjælpe mig, så tæller vi ned fra 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, og nu sker det. Hej. Shit, hvor er mange. Et øjeblik er hurtigt væk i dag. Den nye tradition, det kom så for et års tid siden, så kom Marianne til mig og spurgte, om ikke jeg synes, det var en god idé. Og i starten synes jeg måske ikke lige, det var så godt, fordi Herman elskede jo den gamle belysning. Men så jeg lidt mere af det, og så kunne jeg se, at Marianne havde ret. Og jeg kan godt love dig, at jeg er så lykkelig for, at det er blevet gennemført. Det er bare så flot, det er så godt. Karin, hvad siger man til så mange tusind mennesker foran Salling? Jamen det er man jo utrolig glad for, det er pragtfuldt at se. Det var lige sådan i Aalborg, der var så mange tusind mennesker, så det er skønt, helt sikkert.
Man har netop indviet det nye udsigtstårn på Aarhus Ø og overdrager dette til byens borgere. Fremover vil alle kunne komme op i tårnet og nyde et panoramakig over bugten og havnebydelen. Med det nye udsigtstårn, Sallingtårnet, der har vi fået et nyt vartegn for Aarhus. Et arkitektonisk landemærke og et samlingspunkt for byens borgere. Siden indsejlingen for et par uger siden af de her 85 tons stål, der rejser sig herom bagved, der har man kunne følge med i monteringen. Og da den var på plads, ja, så er der nogen, der har fået et smugkig helt op for toppen, ud over bugten, ud over byen og ud over den nye bydel, som rejser sig herude. Visionen for Aarhus Ø er jo at skabe en ny, spændende bydel med liv, med værdi og med attraktivitet. Og heropfra, der får man et udsyn til det hele. Og det er jo svært ikke at glæde sig over den aktivitet, der er. Jeg ved, der måske er en enkelt dem, der bor hernede, der synes, at der også er lidt rigeligt aktivitet om morgenen, i gang med at banke spuns i lige herovre ved siden af. Men det tror jeg, man må leve med, indtil det hele det engang står færdigt. Når ambitionen er at skabe liv og skabe værdi og attraktivitet, så er det jo helt fantastisk at have en række fonde, der har været med til at understøtte den udvikling, der er på Aarhus Ø. For kort tid siden, der åbnede vi Dokken, som også er et resultat af rigtig mange gode kræfters samarbejde og gode vilje. Og med åbningen af Dokken, der tog vi også for alvor hul på den meget flotte og generøse donation, der er givet fra Sallingfondene til borgerne i Aarhus, i og med, at vi kunne åbne legepladsen deroppe, som er resultatet af en donation. Og det her er det næste skridt i den tretrinsraket, som donationen på 74 millioner kroner udgør. Det sidste, det bliver havnebadet, og det kommer jo til at ligge lige hernede ved siden af. Og det er der i den grad også grund til at glæde sig til at få taget hul på. Aarhus var min mands fødested, og det var hans base. Det var her, han grundlagde et dansk supermarked. Den virksomhed, som endte med at blive hans livsværk. Og her på havnen, hvor vi står i dag, er en nærmest uendelig strøm af containere og kasser med varer fragtet ind og fordelt ud til butikker i hele det ganske land. På den måde er det passende, at Sallingfondene kan hjælpe med at give det fulde billede af havnen. Et tungtvejende kriterium i Sallingfondenes uddelingsstrategi er, at initiativer og projekter, som tildeles fondsmidler, skal være til gavn og glæde for alle. Lad mig sige det med det samme. Det nye udsigtstårn, som vi skal indvie i dag, lever til fulde op til fondenes og absolut også til mine forventninger. Hermed erklærer jeg udsigtstårnet for Aarhus. Sådan. Ja, men det må jo siges at være en enorm flot og spændende udsigt, at det er, ja, jeg synes det er rigtig sjovt. I og med at Aarhus udvikler sig så meget som vi gør, så får man jo mulighed for at få nogle nye kig på byen, altså få nye udsigtspunkter, hvad enten det er nye byggerier, eller det er som her, hvor hele pointen er at skabe en ny udsigt. Det er ret fantastisk. Jeg vil opfordre alle aarhusianere til at kigge forbi og tage deres gæster uden bys fra med. Det er altså en stor og flot gave, der er givet til Aarhus fra Karin Salling og Sallingfondene.